så kommer det, det, det klassiske spørgsmål, Jamen, har du skudt nogen? Altså, første gang, man kommer ind i, al øh, i Alharta, der med, og så ser, øh, hvordan der ser ud, og ser folkene osv., der er man meget øh, op og kører meget på, på tæerne, for ligesom at, det kan være, der sker noget. En tur ind i Bass, blot for at ligesom vise, øh, Øh, Show Force eller ikke Show Force, men Show Presence for eksempel, når hun kommer ind og, og, og snakker og hilser på folk og, og så videre. Og nogle gange havde vi nogle poser med til skolebørn, øh, så de fik noget, noget lejser skrive og skriveredskaber og noget lidt forskelligt til, til at bruge i de skoler, der så blev bygget sådan gradvist. Vi kørte gerne øh, to delinger af gangen derind øh, med PMV'er. Vi var jo øh, med gimp der dernede, altså panserinfanterister. Så vi havde jo det, det tunge på vores, når vi kørte ind. Øh, og havde jamen, alt med af våben, stort set, øh, når vi kørte ind. Skjult i køretøjerne, selvfølgelig. Det var jo jævnligt, at der røg en, en britisk soldat, imens vi var der. Øh, og det var ikke noget, man lige skulle vende, øh, ikke kunne vende. Det var der ikke noget, man lige sådan vendte sig til. Med det samme, fordi du skulle altid ud og stå og vise respekt for den her soldat, der blev transporteret hjem, og det var altid en meget følelsesladet procedur. Øh, procedure. Vi mistede jo også selv en dernede, øh, Martin øh, Hjort. Mm. Vi kom jo selv til at opleve, hvordan det ligesom var og miste en på tæt, øh, hvad hedder det, en man havde haft meget tæt kontakt med. Vi havde arbejdet specielt tæt sammen med ham, fordi vi blev uddannet på vognene sammen, øh, som kører Så vi kendte ham udmærket. Øh, og så Dagen inden han, øh, han døde, øh, der var han inde og hjælpe mig med, med min computer. Så vi havde sådan lige siddet og snakket, så det var surrealistisk i, at han lige, lige pludselig var væk. Den måde, det, det bredte sig på, da vi kom hjem, det, det skete jo om natten ved en øh, ildkamp ind ved øh, Far-Miley Bridge inde i, i Basra, hvor vi lå derinde i fem kvarter og, jamen, slåssede <laughs> sådan set, øh, for i mangler bedre ord, ikke også? Um, og der, når man kom hjem, der var de folk blevet informeret i forvejen. Det var ikke gået op for os. Vi havde godt hørt, at han var blevet såret, og så da vi trak os ud og kørte hjem. Men da vi kom hjem, der fandt vi ud af, at han er død. Fordi det første, der møder os lige når vi kommer ind, det er, at man griner lidt nervøst, og man er sådan lidt op at køre. at pumper jo stadig i kroppen. Så den første der mødte os, når vi kom ind der på pladsen, det var vores øh, hvad hedder det øh, forsyner der stod, og han gik lige hen til mig og gav mig en kæmpe krammer og holdt fast i mig og lå først lige der der kom reaktionen simpelthen. Der der brød jeg sammen og kunne godt mærke at det her det skulle alvor, så og det ved jeg og, og vi også snakker om meget siden at det gjorde de andre også min forældre eller min mor beskrev det meget godt, synes hun. Jeg så ud som om, jeg var 30, selvom jeg var 20, da jeg kom hjem dernede fra. Fordi at hun synes, jeg havde fået flere rynker for det første, men jeg har også fået en masse ar. forskellige ting og sager, men også den måde, jeg snakkede på. Jeg virkede som om, jeg, var 50 år gammel. Lige inden på 30, snakkede vi på 50. Øh, og så som en på 100. Så. <laughs> jamen altså. De, folk ville jo gerne vide, hvad man har lavet dernede, og det var jo selvfølgelig bedst, hvis man havde lidt billeder, lidt video osv. Øh, det var egentlig fint nok at snakke med folk, og ville da også gerne fortælle om det. Jeg synes også, det er en det er super oplevelse at fortælle om. Men så kommer det, det klassiske spørgsmål, jamen har du skudt nogen? Mm. Og det skulle jeg lige lære at dreje en gang imellem dernede, øh, en gang imellem, når man kommer hjem. fordi det er sgu et underligt spørgsmål at stille nogen. Så vi, vi bliver enige om, et par stykker af os bare at sige, ja det har jeg. Og så se, jamen hvad, hvad, hvad siger de så? Og reaktionen normalvis er, ingenting. Så snakker man ikke videre om det. Fordi man ved ikke hvad, man skal mærke ikke tænke længere end det spørgsmål.